køer. Lad os lige gøre det. Ja. Jeg har hørt, så giver de mere mælk. Du hjem og passe dine køer, og så er det det, der skal foregå. Fordi det her, det du jo bare ikke. Jeg vil synge en sang, som Sebastian han har skrevet. Verden er så fuld af skønne kvinder. Er du klar? Ja, det er jeg. Er I også klar? Ja. Okay. Verden er så fuld af skønne kvinder, driver mig til vanvid, også når de ikke er der, tankerne om kvinderne forsvinder. Der er noget udstråling at bygge på, synes jeg. Hvad mener? Jamen, du får en chance for mig. Der skal arbejdes, men du får en chance. Hvad siger du? Ja, vi er helt klart nej. Du passer bedre end døgner. Oha. Jeg synes virkelig, at der er noget at bygge på, men jeg synes stemmemæssigt, der matcher du bare ikke det, vi leder efter. Så jeg må svære at sige nej. Du klarer det bare, du er klar. Det er fint. Vi har masser af tid. Ja, okay, vi har ikke andet. Please song for me, every day, please song for me, yeah, sing. Please song for me, every day, please song, let the piano ring. Go on, play the song for me, every day. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Altså, det er jo ikke lige det ord, jeg ville have brugt. Ja, måske skulle du købe så dit armbånd, som jeg selv går med. Det ved ikke, om det kunne hjælpe lidt. Jeg ved snart ikke, hvordan jeg skal sige det pænt. Det er fint. Tak skal du have. Jeg må snart. Det er svært at sige nej for mig. Ja, det er helt klart et go, men det hjælper jo desværre ikke noget. Hello. Ja, desværre. Goddag, og velkommen til os, det er forældrene. Jeg har øvet mig meget, fordi jeg vil gerne spille til mig. Gerne det. Nej, det er okay. Ja, det er okay med her. Ja. Sætter mig her. Det begynder bare, når du er klar. Ja, altså lige i kroen. Den hedder Amazing Grace. Søløver ude i zoologisk have. Eller det vil sige, vi har sådan en lille sted, der hvor vi kommer fra. Så, men altså synger meget flot, men så bliver det roligt. Ja. Det kan jeg godt sige. Jeg tror, du skal droppe de der søløver, og så lige vej til stjernerne. Er det rigtigt? Ja. Jamen, det er jo dejligt. Det må jeg sige, det var... Jeg må sige, jeg er 100% på den anden side. Altså, det her, det føles jo ligesom, altså kender jeg det, når man står op på et højhus og kigger ned, og så hopper man ud, og man kan bare se jorden komme tættere og tættere på, og slam, så rammer man jorden, og så holder du kæft. Og hvad er det så? Du gik videre. Ja, det var helt lidt, altså Thomas Blachman er lidt svær at overbevise. Men Anastasia, var det Silverbaum? Ja, Silverbaum, ja. Det er fra min mor. Det er fra din mors side af. Ja. Det kan jeg godt se. Det må være en Silverbaum. Det er klar Silverbaum. Ja. Hvor længe var det, du havde sunget? Altså, siden jeg var 2 år. Ja. Ja. Og så fik jeg sangundervisning, jeg blev 4. Ja. Så jeg har ikke snakket så meget. Jeg synger mest. Du synger mest? Ja. Du synger også på Sølleunden? Ja, altid. Okay. Ja, vi er i år. Losing my grip, I'm in this thing alone. Yeah, I need to listen. Starting to trip, I'm losing my grip, I'm in this thing alone. Yeah.
mig! Det var helt klart X-faktor. Og sådan lidt mystisk, ikke? Ja. Der er noget fantastisk over at ligesom bare komme ind og tage rummet. Lige så stille. Jamen det synes jeg. Altså for en gang skyld, der må jeg sige, der er enig med Blackman. Altså, det er helt klart nej for mig. Det er for meget, det der. Hej. Velkommen til. Hvad hedder du? Gunnar. Du er en af Gorm. Du er en af Gorm. Jeg vil gerne blive Gunnar. Det er ligesom hans far. Vil du synge for os? Noget Westlife. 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 I wanna get lost. I wanna live my life without you. I can't handle you, but I just gave away. Now I can't take it back. I don't wanna get lost. I don't wanna live my life without you. Jeg synes, det er fedt, at du kommer ind ad døren med hånden på teaseren, og du er sådan, du har det, det der er det fede ved at være 15, ikke? Man kan simpelthen bare ikke lade den være. Der er ikke noget at gøre, og altså, det er sådan, man skal være popstjerne. Det er det godt nok. Det må jeg sige. Det er skønt. Det er fuldstændig fantastisk. Alle, du er sikker på teksten på et tidspunkt, og det er fuldstændig lige meget. Det kommer med over, det er man siger. Ja, det er fuldstændig lige meget, når man når man er på, og man kan ja. Folk op. Ja. Ja. Bare fortsæt, det er rigtig godt gået. Helt godt. De har fundet ud af, hvem de vil have i finalen. Og det blev Anastasia Silberbaum og Gorm Gunnarsen.